Hej og velkommen til elektroniktest. Det er Donny her. Jeg vil meget gerne lige vise jer i dag, hvordan det her Garmin Connect det fungerer, eller en gennemgang af det, hvad vi nu skal sige. Det lige bliver her, fordi jeg synes det her det er en software, som er med til at gøre de her Garmin produkter meget bedre. Vi starter lige med at kigge på forsiden her. Jeg bruger det både til cykling og løb og til det her fitness VivoFit ur. Til at starte med her, så er det min cyklingdel, der er oppe her. Cykling og løb. Og man kan se mit træningspas herovre. Jeg må sige, at jeg har faktisk ikke gjort så meget ud af at lave om på det. Det kan godt være, at jeg skulle prøve det en dag og også sætte mig til at lege lidt med det. Man kan så tilføje, og man kan... Ja, nu fjerner jeg lige en, så kan man tilføje nogle ting her. Lad os prøve at se her. Vi kan tage her. Bum, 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 bum. Mål. Personlige rekorder. Bum. Så kan man tilføje den her. Den har jeg selvfølgelig hernede. Så tager vi en anden en. Udfordringer. Og så kan man tage her, og så kan man flytte rundt på dem, som man gerne vil. Eller det skulle man da i hvert fald gerne kunne. Sådan der, så kommer der sådan en lille, jeg vil egentlig gerne have den derop, det kan jeg måske ikke sætte den der. Sådan der. Men det her, det er så lige den del, som er til selve pulsurene og computerne og alle de andre dele her. Og der kan man så, man kan lave nogle flere faner her, hvis man vil det, og dele det op. Men det vi skal koncentrere os mest om i dag, det er den her sundhed og fitness herover, som er... den, hvor jeg har alle informationer omkring det ur her. Og der har vi enhedsindstillinger herover, der kan man justere uret ind med puls og mål og alt det her, og softwareopdateringer og sådan noget. Der er en hel masse opsætninger herinde. Og hernede, der kan man se, at jeg har sat den til automatisk mål, og det vil sige, at den selv finder ud af, hvad... altså, hvis det er sådan, jeg nu har gået 10.000 skridt i dag, og mit mål, det var de 7258 der. Så vil den automatisk begynde at sige, jamen, han kan godt klare at gå noget længere, så vi sætter lige målet op, så kan det være, at nu er op på 7500. Og sådan fortsætter den opad, og ligeledes, hvis du går mindre, så reducerer den også målet. Udover det, så har vi skridt gået i dag herover. Og som I kan se, så er jeg ikke gået nogen skridt endnu. Så... jeg har været jævnt doven indtil videre. Nu er klokken også kun 10:30, så det går jo nok. Og så har vi trin i alt herover, altså totalt skridt. I kan se, at jeg fik uret her i april, og så har jeg gået godt 200.000 skridt i april. Og her i maj har jeg gået 160.000 skridt. Det er det, der faktisk er målt, og hvad målet, og hvad der er målt. Nej, målet, undskyld, hvad målet det er. Og nå. Det vil sige, at jeg mangler stadigvæk at gå 67.838 skridt i maj. Det når jeg jo nok ikke, fordi nu er vi jo faktisk ude af maj. Men herover efter den her, der har vi en, der hedder søvn, som der logger ind søvn, hvis man ellers husker at slå sit ur over på søvn om aftenen og tænde det igen om morgenen, så logger den, hvor mange timer du sover herover, og så kan man vælge en smiley alt efter, hvor glad man var. Der står, jeg vågnede og følte mig glad, sur eller dårlig humør, bla bla bla, et eller andet i den stil. Der er dog godt nok lige noget her, der godt kunne trænge til at blive rettet op her, fordi at der er noget med nogle smileyer, som der er under den her, som jeg ikke rigtig kan se dem. En lidt dum fejl. Næste ting, det er det, der hedder badges hernede. Badges er helt sikkert noget af det, som der giver folk, eller nogen folk i hvert fald, lidt mere kampgejst, fordi her der får man lige klap på skulderen, hvor softwaren lige kommer ind og siger, hey, nu har du gået 5.000 skridt, nu har du gået 10.000, nu har du gået 25.000, og så ellers deropad. Og I kan se, jeg er nået op på det batch, der hedder 300.000, og jeg håber da selvfølgelig, at jeg kommer endnu højere op endnu. Men det er altså det er sådan lidt en konkurrence om at få flest badges her, hvis man ellers er konkurrencemenneske, så kan det være, at de hjælper en lidt. Vi har tilknytninger her, så vi kan se, hvis man har nogle venner, så kan man se deres ugentlige total.
Jeg har så ikke nogen venner lige nu. Jeg kender faktisk ikke rigtig nogen, der bruger Garmin Connect på samme måde, som jeg gør. Det er mest Endomondo, de bruger, så der er jeg selvfølgelig også inde og bruger det. Men det her, det er lidt mere nørdet. Der er lidt flere informationer herinde, synes jeg. Vi har udfordringer herovre. Den er selvfølgelig lige stoppet lige nu. Men der plejer at stå alle dem, som der nu er med, og så står der, hvem der er fører, og hvad plads man er på, og hvor meget man har gået, og hvad man har gået i dag, og sådan noget, så man kan følge med, og det er også en god konkurrence, tænker man kan være med i sådan nogle konkurrencer, og det er altså offentlige konkurrencer, hvis man melder sig på, så er det offentligt, og der kan alle dem, der er med, de kan se, hvad man har gået. Herover der kan vi se rapporter, det er aktive kalorier, og det er, hvad jeg har forbrændt her. Fra den 27. maj til den 2. juni, kan jeg se. Jeg ved ikke, om man kan... Jeg vil sætte den til de sidste 4 uger her. Og der kan man så gå ind og se sit gennemsnit, eller sit, hvor meget man nu har forbrændt her. Og herover der kan man se ens venners aktiviteter, hvis man har nogle venner herinde. Jeg tror lige, det var det, jeg ville vise. Det er sådan lidt, der er virkelig mange ting i det her program her, så det er lidt svært at få vist det hele. I hvert fald på én gang. Så jeg vil meget gerne, hvis det er sådan, der er nogen af jer, som der har noget, I gerne vil have, vi specifikt kigger på, så skal jeg selvfølgelig nok lave det, hvis I lige vil være venlige at skrive en kommentar nede i vores kommentarfelt hernede under videoen, så kan vi gå ind og kigge på, om det er noget, vi kan være behjælpelige med. Vi håber selvfølgelig også på at få flere Garmin-enheder til test, så at vi kan lave endnu flere rigtig gode anmeldelser, synes vi selv. Men nok om det. En helt anden ting, som man skal bruge for at komme i kontakt med sine ting her, det er Garmin Express. Den vil jeg godt lige have med ind over den her video her. Lige nu der er det min Garmin Edge 800, der er tilsluttet, fordi at mit ur det er tilsluttet telefonen. Det er også en anden ting, jeg lige vil sige her. Jeg bruger telefonen til at overføre alle mine data fra det ur her. Dem overfører direkte til telefonen, og jeg synes, det er nemmere end at skal i gang med at bruge den her Garmin Ant Plus her. Hvis du har en smartphone, så er det altså nemmere at gå ind og hente det her Garmin Connect og bare lige synkronisere via Bluetooth. Det har jeg i hvert fald haft rigtig gode erfaringer med. Men herinde, det her, hvor du kontrollerer for opdateringer og opdaterer, hvis der er nogle software-opdateringer til dine enheder. Og det er også her, den synkroniserer alle dine dataer. Så det her Garmin Connect, det skal man altså bruge. Eller undskyld, Garmin Express, det skal man altså bruge sammen med det her Garmin Connect, som ligesom er den, der connecter de to ting. Jeg tror faktisk, det var det. Og jeg håber, I kan lide vores videoer. Og husk nu at subscribe hernede, hvis I gerne vil følge vores channel og følge, hvad vi laver. Kom meget gerne med konstruktiv kritik, hvis I har noget. Vi vil meget gerne høre, hvis vi kan gøre det bedre, så vi kan gøre jer glade og måske interessere jer endnu mere for vores videoer. Så husk lige at give os en besked, hvis I har noget, og husk at subscribe. Nede i linket hernede, der kan I gå ind og se hele anmeldelsen af uret her, og se, hvad jeg synes om det. Hej hej!